Jeg vil vise jer, hvordan der man flytter en mønt under en tændstik, og man må ikke røre ved tændstikken. Man skal bruge 2 tændstikker, faktisk 3, en mønt, en lille tændstikæske, og så en anden tændstikæske til at kunne tænde den anden. Man tænder den anden i et sekund. Man tænder den anden tændstik her, og så tænder man den nedenunder. Og så venter man bare. Som man kan se, så løfter tændstikken sig, og så kan man bare tage mønten. Det var det. Whoop til